Svanemærket handler om miljø og sundhed. Du har nok opdaget, at der sidder en indholdsdeklaration på sæbe, shampoo og andre produkter til personlig pleje. De fleste indholdsstoffer i disse produkter er harmløse, men nogle produkter indeholder stoffer, der belaster miljøet eller mistænkes for at kunne påvirke din sundhed negativt. Hvis du vælger et produkt med det officielle miljømærke Svanen, kan du være sikker på, at det er blandt de mest miljøvenlige på markedet. Du kan også være sikker på, at produktet opfylder sundhedskrav, der er strengere end dem, som loven stiller. Svanemærket varer til personlig pleje må f.eks. ikke indeholde stoffer, som EU mistænker for at være hormonforstyrrende på mennesker. Svanemærket stiller krav til allergifremkaldende stoffer, men de svanemærkede produkter er ikke nødvendigvis helt uden allergene stoffer. Vil du være sikker i forhold til allergi, må du finde et svanemærket produkt, som også er mærket med den blå krans. Den næstbedste løsning er at finde et svanemærket produkt uden parfume.